Hvad så sammen? Velkommen til episode 2 af Huddersfield-projektet. Så først og fremmest, drenge, tusind tak for støtten selvfølgelig på den første. Jeg er super glad for at se så mange positive kommentarer, der har været. Der har været nogle få spørgsmål, som jeg kan svare på, og så nogle spørgsmål, som jeg gerne vil anbefale jer til i fremtiden. Fordi der er rigtig mange, der spørger nogle forskellige spørgsmål, hvor man måske også i fremtiden, så kunne I bruge Google til det. Fordi der er nogen, der spørger, for det første, hvor kan jeg købe spillet hen? Og så er der en, der har spurgt, hvor jeg har fået min logopack henne. Og nummer 3 er, om han kunne køre sin spillet på hans normale bærbar. Så den første, hvor jeg kunne købe spillet henne, og logopacken, som jeg har fået, de to vil være linket nede i beskrivelsen, så gå ned og tjek det ud. Og så ved jeg godt, det næste spørgsmål, som folk vil komme til at stille, hvordan har du fået logosene ind i spillet? Så søg på Google, søg på YouTube, how to put your logo, real logos in Football Manager 2019. Sådan noget lignende det. Det er virkelig simpelt, der er lavet 100 videoer på YouTube omkring det. Så gå ind på YouTube, tjek det ud. Der er mega mange, der har lavet videoer om, hvordan du får rigtig logos i Football Manager ind i spillet selvfølgelig. Og så er der selvfølgelig, hvor jeg har købt spillet, der har købt på 20 Game. Den ligger nede i beskrivelsen, intet reklame der. Og nummer 3, det var selvfølgelig, at man kunne køre det på hans normale bærbar. Der er en hjemmeside, der også hedder et eller andet, can my PC run this game, eller sådan noget. Og hvis I søger på det på Google, så er der sikkert en eller anden form for hjemmeside, hvor I kan skrive jeres specs ind, plus så kan I skrive, hvilket spil, og så vil den fortælle jer, om I kan trække det. Men jeg vil sige så meget, at Football Manager kan trækkes på de fleste computer, og jeg mener også, at det kan trækkes på både iMac, MacBook osv. Det var egentlig bare en hurtig forklaring. Jeg håber selvfølgelig, at I fik svar på jeres spørgsmål. Der er selvfølgelig også nogen, der anbefaler nogle form for spillere, som I kan købe, hvilket er mega, mega fedt at se, drenge. Men jeg håber selvfølgelig i fremtiden, hvis der er nogle spørgsmål, hvor I lige hurtigt tænker sådan, kan Matt svare på det her, men kan Google også svare på det her? For eksempel, hvor kan jeg købe Football Manager? Bare søg på Google, Football Manager 2019, så kommer det frem. Det kommer frem over alt, både Steam og 2 Games, som jeg vandt på, G2A, alt det der. Søg på Google også i fremtiden. Det er ikke for at være flab eller noget, det er bare for at være flink til fremtiden til jer, fordi at Google, det kan hjælpe jer med alt, drenge. Men som I kan se, så er vi selvfølgelig inden, vi har fået nogle anbefalinger omkring nogle spillere. Jeg har været inde og set vores talentspejderansvar til ham her, Josh Marsh, i stedet for mig selv. Det betyder, at han kommer til at sende vores talentspejder ud og skal finde nogle spillere. Så det er egentlig meget godt, så jeg ikke selv skal til at gøre det. Og så vi selvfølgelig kan få nogle flere af de her form for spejderrapport ind. Der er selvfølgelig nogen, der har været med, kommet med anbefalinger, og til jer, der som så sådan, kan se det i hvert fald, så har jeg lavet min valuta om herovre. Oh my god, nu fucker jeg helt op i det. Vi søger lige efter vores navn igen her. Som I kan se heroppe, så står den på 4,7 millioner pund. Og jeg har lavet min valuta om til pund, fordi det kan jeg mere selv holde styr på, så jeg ikke hele tiden skal udregne det. Det håber jeg, I kan forstå derude, og det håber jeg så, okay, hvis I slet ikke kan holde det ud, så skal jeg selvfølgelig nok lave det om til fremtidige episode, men det er bare for at gøre det nemmere for mig selv, så det håber jeg, I kan forstå. Og så til jer, der vil spørge efter, hvor man kender sin valuta, så går I bare op i FM, indstillinger, og så står det lige her, valuta, og så kan I ændre det der, så ikke så meget der. Men der er en, der anbefaler, at vi skulle kigge på ham her, Chong Kong, tror jeg han hedder, noget lignende det, en hollandsk spiller fra, fra Uniteds U23 hold, og vi kan lige så godt sætte spejling en gang på ham, og så kan vi ligesom se, jeg kan se, at han både, han kan sagtens spille både fløjspiller, en 10'er-rolle, og over på højrefløjen, det er så der, han er bedst over, han har også venstreben, så det giver god nok mening. Sidste spiller på den her, det var selvfølgelig i går, hvor jeg selv optog den, og der mener jeg, at vi kom ud efter, at jeg skulle ud efter en venstrekant, og det var vist en højre bak, jeg var ude efter. Det var sådan set det, men jeg kan se, et umiddelbart ud for Smith her, potentialer, han er 26 år, så det er ikke vores prioritering. Vi vil rigtig gerne have nogle nye offensive spillere, nogle nye kræfter heroppe, og vi ved ligesom midtbanen er på plads, så det er virkelig den her venstre kant her, som vi skulle ud og se, om vi kan finde noget, fordi at jo, han har fine stats lige nu, og nok også rigtig god til truppen. Måske kommer vi også til at bruge ham fra starten, jeg ved som sagt heller ikke, hvor mange vi får hentet ind. Men umiddelbart så er det den, virkelig den derovre, jeg gerne vil have forbedret. Måske også vores venstre bak, hvis det kan lade sig gøre. Han står altså vurderet til 10,5 millioner pund, ham her løve her. Så jeg ved egentlig ikke, om vi skal prøve måske at sælge nogle af dem, men selvfølgelig, han er også 29 år, så det er bare en masse erfaring, vi har hernede, hvilket også kan være meget vigtigt til fremtiden. Men jeg tænker i hvert fald lige, vi går ind i talentspejder her, og vi går op i spillersøgning, og så lad os da se, om vi har noget, vi måske kan finde, måske noget sat til salg-agtigt, om der skulle være noget der. Jeg kan se sådan som Herman, for eksempel, står ledig her, dog så er han netop herover på den her højre side her, og vi mangler netop en venstre kant, men han kunne nemlig blive et rigtig godt køb, står der, men han er 27, jeg gad rigtig godt at finde, simpelthen vi kunne finde den der unge spiller der, som vi virkelig kan udvikle meget på, og det er selvfølgelig over på venstre kant, hvor vi især gerne vil lede. Jeg kan blandt andet se her, at en Kudu her, han er blevet sat på
frem for listen for Tottenham, hvilket kunne være egentlig meget spændende, vil være en hurtig kantspiller i forhåret. Han er 15 i hurtighed, så det er en rimelig stabil, og så har han så selvfølgelig spillet i Tottenham, så noget må han jo kunne. Jeg tænker faktisk, lad os da prøve at vil ikke lege den spiller ud på nuværende tidspunkt. De kan måske overtage sig genoverveje deres holdning, hvis de modtager et meget højere bud. Hvad jeg tænker her, det er måske, at vi kan få dem til at... At vi kan få dem til måske og få ham lånt ud selvfølgelig, men samtidig lave en sum til dem, så hvis det er, der han gør det godt for os, så kan vi sikre ham for en form for antal penge. Så lad os sige, vi leger ham ud i en sæson, så kan vi selvfølgelig efter den her sæson, hvis vi føler, han har været god, købe ham for, nu står han til en værdi af 7 millioner pund, så hvis vi sætter ham bare på 7 millioner, så kan vi så vælge at betale det, når sæsonen er slut, hvis han har gjort det godt nok for os. Så lad os prøve at give dem det her bud på en lejeaftale, og så hvis det endelig er, at han gør det godt, så kan vi selvfølgelig give de her 7 millioner pund til fremtiden. Lige den her episode i forhold til første episode. I første episode var der rigtig meget snak, hvor der var meget non-cut, hvilket vil sige, at nu kan vi se, at vi har fået lejeaftale afvist selvfølgelig, men hvilket vil sige, at der kan komme mange clips i den her, hvor det er, at jeg klipper selvfølgelig i den her episode, hvilket også vil sige, at jeg ikke helt har forstand på, hvor lang episoden egentlig bliver, så det kan være, at hvis den her den måske bliver 40 minutter, det kan være, at den lige pludselig kun bliver et kvarter eller 20 minutter, og det er ikke med min egen gode vilje, hvis den bliver et kvarter eller 20 minutter, som sagt. Det er mest alt, fordi jeg ikke lige har helt styr på, hvor lang den er so far. Så det håber jeg selvfølgelig, I kan klare med. Så jeg kan se her, at de har fået, eller de har afvist selvfølgelig, hvilket er færdigt, jeg tænker ikke, vi vil pille så meget ved det. Det var bare worth a try, hvis man kan sige sådan. Altså, det var fint nok, vi lige fik prøvet af, og se, hvad de vil sige til det. Vi kommer trods alt også til... Vi er trods alt midt i juli nu, så vi nærmer os altså sæsonstart. Jeg ved ikke, om vi starter sæson op i den her episode, eller måske først næste episode. Jeg tror, den her der vil vi fokusere rigtig meget på at få en handel på plads til vores venstre bak. Okay, vi har simpelthen lige fået ind for vores talentspejder, en 22-årig bak fra Nottingham Forest, burde det være. Og han har overværet ham i 90 minutter, og var meget imponeret over hans nøgletaklinger, han havde. Og han mener, at han kan blive brugbar køb for os. Han er 22 år. Så det er ikke særlig gammel, han har et fint potentiale til at gå hen og være en rigtig fin spiller, men han opererer pt. På et førende Skybet League 1 niveau, hvilket vil sige, at det er et stykke ned. Så han kommer egentlig ikke til at være bedre end Smith, vi har lige nu, så derfor tror jeg i hvert fald, at vi lige frasud til ham lige for nu. Jeg kan se, at han har været meget ude i Nottingham Forest at kigge her. Okay, vi har simpelthen også fået Ivan her, jeg kan se, at vi i hvert fald... at vores talentspejder er rigtig glad for at kigge på Bucks. Og umiddelbart så siger han faktisk, at det vil være et rigtig godt køb. Operer PT på et godt Skype Championship niveau vil blive et godt køb. Så det er egentlig fint nok. Lige nu der ligger, som sagt, så på et godt Skype Championship niveau, hvilket vil sige, at det ligger i toppen af Championship. Og lige nu der ligger vi i bunden af Premier League. Så det er ikke særlig langt fra. Plus umiddelbart så ud for pengene her. Vi har lige nu 7,7 millioner cirka at gå op med af pund. Og han kommer til at, hvis vi kan få ham til cirka omkring de 2 millioner pund, vil det faktisk ikke være helt dårligt. Igen, det er ikke som sådan noget, jeg prioriterer lige nu, men jeg vil huske navnet det her Ivan selvfølgelig, og så se, om vi kan selvfølgelig få noget for ham, måske senere han, eller selvfølgelig tjekke ham ud, og måske købe ham fri fra sin lejeaftale, som han har lige nu. Okay, vi har Varis her. Jeg rådværede Varis spille 45 minutter som angriber i Narns 3-2 venskabssejr over det. Han imponerede mig generelt med sin målnæse. Jeg anbefaler, at vi burde overveje ham yderligere, og mener, han kan blive en rigtig god spiller. Så umiddelbart, hvad jeg kan se her, så spiller han faktisk indvendig angriber. Og det er det, vi mangler. Hvis vi lige går tilbage her på vores taktik, så vil jeg rigtig gerne finde en ny kandspiller herude, som vi kan spille med. Og det er faktisk nøjagtigt lige der, vi har brug for. Han er 26 år, og han bliver vurderet til ca. 3,6 millioner til 8 millioner pund. Så det er selvfølgelig nogle penge, som vi selvfølgelig har. Og så er han ud til at have en rigtig hurtighed, og så siger han også, at han har en form for målnæse. Så det kunne godt være en spiller her, vi måske godt kunne gå ud og få. Hvis vi kigger på hans potentiale eller nuværende niveau, så står der suveræn karakter til første hold, kan gå hen og få, og hans potentielle evner står til at være en stjernespiller. Så jeg synes egentlig, at vi burde prøve at byde på ham selvfølgelig, og se, hvad han kan få. Den transfer imod, den spiller PT udlejet med fast pris efter. Så han er udlejet. Hvorfor har vi så kigget på ham? Det forstår jeg simpelthen ikke. Hvad er han udlejet? Udlejet fra FC Porto, er det så? Ja, det er Porto. Okay, så vi kan faktisk ikke købe ham lige nu eller noget. Det er måske lidt nedtur, at vi så lige har fået... Vi endelig lige har fundet spillet med. Vi anerkender ham, så vi holder øje med ham selvfølgelig til hver en tid. Centralt forsvar har vi fået. Vi har fået rigtig mange forskellige
Og det kan også kun være et godt køb, men der står bare, ønsker ikke at sælge heroppe, så gider jeg bare ikke rigtig diskutere med. Men jeg kan igen holde øje med ham til hver en tid. Midtbanespiller igen, det er ikke lige nogen, jeg en skyggeangreb, altså en ny tier. Var det ikke også det, vi snakkede lidt om i sidste episode? Selvom vi faktisk har en fin tier, hvad det ligner om, altså ham her Pritchard her, ser egentlig ud til at have rigtig, rigtig fin stats. Så umiddelbart, han har spillet 14 kampe for Huddersfield, han har scoret et mål. Det er ikke meget for en spiller, der har den her rolle, som skulle være en skyggeangriber, skulle han så have spillet ham her. Så det ligner ikke ligefrem, at det har været meget imponent med ham her Pritchard indtil videre. Så jeg tror egentlig også bare ham her, han er 19 år, men de ønsker igen ikke at sælge sig. Jeg ved ikke lige, hvorfor vores spider helt præcis keeper, men igen, anerkender ham, det er fint. Forsvarsspiller her, igen, ikke noget vi som sådan har brug for. Han ser dog ud til at kunne være billig. Hvis vi endelig kommer, eller hvad der skifter tanke selvfølgelig, eller skifter mening, så er det selvfølgelig en spiller, som vi kan holde øje med til fremtiden. Vi har fået 3 nye, vi har fået et bud fra Monaco. 20 millioner pund har vi fået her. Okay. Jeg vil rigtig godt lige se, hvilken spiller det er. Det er en boldvindende eller hvad der er, det en, vi har i forsvaret. Nu skal lige se Christoffer Schillner. Er det en, vi har inde lige nu? Det er faktisk nummer 26 her, vi har inde. Det vil sige, at vi måske skal ud og finde en ny, hvis den er 20 millioner pund, drenge. Det er altså noget, vi kan gå ud og lege lidt ekstra med at få nogle nye spillere på de forskellige positioner. Han ser dog ud til at have rigtig fin stats. 15 i hoste, 13 i markering, 14 i tackling. Han ser også ud til at være hurtig. Så jeg forstår faktisk godt, hvorfor de vil have ham. Med 28 år, ham og Sanka, det er mere ham her Kongolo her, som jeg egentlig går efter at komme af med, og jeg ved faktisk ikke engang, om vi har fået sat ham til tilføjet uønsket, det hedder selv for hver en pris, selv for værdi, men det står vurderet til 15 millioner, så lad os da sætte et køb på ham til 15 millioner, det tænker jeg sgu er fint, så nu burde han være på det i hvert fald, så vi kan få ham solgt til det. Men lige præcis ham der, jeg ved godt, det er mange penge, men nu når jeg tænker over det sådan, altså han ser sgu ud til at være en meget vigtig spiller for os, og jeg ved ikke lige, om vi kan få en bedre end ham lige på nuværende tidspunkt. Han ser sgu ud til at være en rigtig, rigtig fin spiller, så jeg tror, jeg vil lade den hænge lige lidt endnu i luften, og ikke gøre så meget ved det, men jeg håber da i fremtiden, at vi selvfølgelig kan finde nogle andre spillere. Jeg håber, at der Kongolo kan blive solgt, fordi planen er selvfølgelig, at vi skal køre Sanka. Og så bliver det nok ham her Schillner, eller hvad han hedder, som vi vil køre sammen. Jeg har faktisk ikke kigget på en stat som sådan, så det var meget godt, at vi lige så det, inden vi bare sagde ja til de der 20 millioner. Vi vandt 6-0, en kamp, hvor, hvem scorede, hvem er det her, han scorede hat-trick? Det er simpelthen vores angriber, er det vores franske angriber? Det er det faktisk. Okay, hvor mange mål scorede han, sagde de? Adama, skal vi huske at kigge, han scorede hat-trick. Okay. Så vi får et hat-trick for vores franske angriber her. Det er sgu vigtigt, at han kommer godt i gang, inden vi skal have sæsonen i gang. Det er lovende i hvert fald. Jeg tænker i hvert fald lige for det her, den her episode kommer vi til at, som sagt, som jeg sagde tidligere, kigge på transfers, og så fra næste episode af, det bliver direkte for sæsonstart. Så det kan godt være, at jeg får lavet lidt ud over det, jeg laver selvfølgelig den her episode. Det kan godt være, og så at vi bliver klar til sæsonstart fra næste episode. Jeg vil gerne lige høre jer egentlig, hvad I egentlig synes, jeg skal lave, når der er sæsonen starter. Vil I gerne se alle kampe, eller vil I gerne have, at det er nogle lidt større kampe? Altså for eksempel, hvis jeg har spillet 3 kampe i en episode, så når vi kommer til den næste episode igen, så har jeg for eksempel spillet 6 kampe, og så viser jeg, hvordan det er gået for os i de 3 kampe, så jeg ligesom evaluerer det. Eller vil I gerne se her i transfervinduet, at jeg arbejder lidt med det sådan off-cam, og så når der er vi... vi kommer til næste episode, så har vi ligesom spillere klar, som I måske kan få signet. Lad mig høre, hvad I synes, når I kommer til at falde, hvordan de her episoder skal køre. Og det vil være meget fedt, eller om I godt kan lide det på den her måde, som jeg gør det lige nu, hvor jeg egentlig viser næsten alt, hvad jeg laver herinde. For eksempel der med talentspejder, fordi vi har fået ham her Chong her tilbage af Spider Report, og det står, at det vil være et kvalitetskøb. Dog ønsker United ikke at sælge ham, og det er lidt noget lort. Jeg tror dog alligevel, at vi vil prøve at give bud. Måske med en lejeaftale, og så plus en sum, og så kunne vi jo vælge en meget højere sum, end hvad vi måske har liggende lige nu, og se, hvad de egentlig vil sige til det. Så vi giver 15 millioner pund, hvis han selvfølgelig går hen og gør det godt, fordi der står det jo hver kvalitetskøb, så jeg stoler på min spider, og forhåbentlig vil der snart, inden for de næste par dage, komme lidt flere af de der talentspider-rapporter, fordi jeg har faktisk sat en del på. Nu kan jeg se ham her, Huck her, han er blevet skadet, men det er lige meget, fordi at vi kommer ikke til at bruge ham, vi kommer til at bruge Billing og
mor ind på midten, så det er egentlig fint nok. Som I kan se her, så har vi faktisk fået mulighed nu for at lege Chong, men de er ikke interesseret i at skifte permanent. Hvad skriver jeg agenten? Min klient er interesseret i at blive lejet ud til Huddersfield, der aftalt giver mulighed for at skifte. Skiftet bliver permanent. Men umiddelbart ud fra det her, hvad der står her, så har United fjernet muligheden for, at jeg kan gøre det. Altså, vi kan da godt prøve at sætte det på igen. Men ja, altså umiddelbart så har de gjort det, hvilket vil sige, at hvis vi lige foreslår nu, ja, har forhandlet bud, men jo er for længere. Altså, de vil umiddelbart ikke give os muligheden for at, og, hvad det hedder, at lege ham, hvilket er lidt irriterende. Så jeg ved egentlig ikke, om vi skal gøre det med ham. Det er det, der er lidt problemet, jeg står i sådan lige nu. Jeg tror egentlig, vi vil starte med at gå ind under spillersøgning her, og måske finde nogle andre, som er en mulighed. Så hvis vi lige går ind under redigeresøgning, så kan I se, at jeg har været ude og kigge efter lidt venstrekant spillere fra 15 til 23, og jeg tænker bare, at vi klikker OK på det. Og så synes jeg egentlig bare, lad os gå ned for eksempel og kigge på de spillere, som der ikke har en klub lige nu. Hvis vi ruller lidt ned, så burde de komme lidt længere hernede, medmindre der er flere. Så som I kan se her, så er der helt vildt mange, som faktisk står uden klub lige nu. Så hvis vi bare lige markerer rigtig, rigtig mange af dem, bare lige til at starte med i hvert fald. Det var så ned til bunden her. Bums, har vi 44 spillere, og så tænker jeg egentlig, at vi får hentet en spider-rapport fra dem alle. Så nu burde de alle sammen være sat til, at vi får en spider-rapport for dem alle. Så hvis vi finder en eller anden gylden inde under dem, det kunne selvfølgelig være mega, mega fedt. Nu skal vi selvfølgelig så kan se, at vi skal have svaret på selve, hvad der Monaco-handlen. Jeg beklager for, at jeg har lidt fucked up med at snakke i dag. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Men vi skal have valgt truppen selvfølgelig til Premier League her, som egentlig står her sådan lige nu. Der er selvfølgelig nogle U21 billing af egen arv. Hvilket vil sige, at han ikke under 21 lige nu, han er 22. Jamen skal jeg ikke sætte ham ind så muligbart, eller hvad? Jeg ved ikke, om jeg skal trykke ham ind. Alle dem her, som ikke står inde, der, jeg bliver sådan lidt nervøs for, at de ikke står inde, som om, at de ikke kommer med. Jeg ved selvfølgelig, at dem der under 21, det er selvfølgelig ikke. Ham her, er han udlejet fra os, eller hvad? Udlejet fra... Okay, så han er lige nu i vores klub. Men hvorfor står han så ikke inde her? Det forstår jeg ikke. Nå. Jeg tror egentlig, vi har alle spillere markeret som sådan. Jeg ved, den her står ikke, men alle dem, der er under 21, spiller på 20 eller yngre den 1.1.2018, behøver ikke at blive registreret. Så det vil sige, at det her, det burde egentlig være fint. Så hvis vi bekræfter herfra, så burde vi have det. Det kræver svar fra United. Vi vælger afvise lige for nu. Selvom det måske godt kunne være en god spiller at have derude, så vil vi egentlig rigtig gerne have muligheden for at købe. Jeg synes, det vil være ærgerligt, at vi spillede en sæson med ham, og så... Yeah. Så nu kommer Schildner, og jeg vil gerne åbne for kontraktforhandling med klubben efter Monaco nylig interesse i min klient. Okay, min klient er villig til at gå videre til kontraktforhandling, der er også interesse for andre klubber, men da din klub er din foretrukne valg, foreslår vi, at du tilføjer yderligere bonus, således dit tilbud bliver det mest eftertragtet. Jamen er der egentlig en grund til det som sådan? Altså har vi ham træft det 6.2020, det vil sige, at han har kontraktudløb, hvornår? Om 2 år faktisk. Så det er jo ikke sådan det helt store. Vi ved selvfølgelig, at han bliver nøglespiller. Løfter vi vil give ham? Det er så til gengæld et spørgsmål. Langsigtet målsætning. Åh, nu skal jeg passe på, at jeg ikke sætter alt for højt. Slutte øverste halvdel af Premier League. Slutte øverste halvdel 2021. Så lige nu der har vi 18, 19, 19, 20. Jeg vil egentlig gerne 2021. Jeg er slut i den øverste halvdel. Ah, det er fandme også højt sat. Det er eddermame højt sat. Det er måske også bare nogle dumme løfter at give, som sådan... Hvad har vi at gå op med her? Der er jo ingen her, som jeg sådan kan love ham. Det er den eneste, som jeg sådan kan love ham. Ellers er de andre, det er jo ikke noget af det helt store. Okay, målet for ligaen i den her sæson, det er selvfølgelig forsøge at undgå nedrykning. Boom. Og hvad har vi ellers? Vi kan klubbens målsætninger. Lad os bare lige starte med det og se, hvad han vil sige. Min klient er... Nå, super. Jamen, perfekt. Jamen, så gør vi egentlig bare det. Forhandler en kontrakt. Jamen, så skal vi selvfølgelig ind og forhandle en kontrakt med ham. Få ham på det længere aftale. Han er trods alt 28 år, så hvis det er, vi får ham på en 4-årig, så vil han være 32 på det tidspunkt. Så det vil jo egentlig være fint nok. Anbefaler grænse. Altså, alt der, det tænker jeg egentlig er fint, fordi at grænsen, det er trods alt 56.000 pund om ugen. Og han får 48. Det æder med meget, han får for sådan noget som Huddersfield. Jeg tror ikke, de fik så meget i sådan en klub som Huddersfield. Men det gør de jo så om mig. Undgå nedrykken 100.000.
jeg tænker egentlig, det her det er fint nok. Jeg tænker ikke, der vil være nogen problemer i det. Så ved du, lad os bare afslutte og få ham på en 4-årig aftale. Han så ud til at have rimelig god stats, så jeg tænker, at det ville være fint. Så er der sgu favoritter til titlen i Premier League, og favoritterne er faktisk City 53, GD igen, Liverpool 4, Chelsea 54, United 5, Tottenham 55 og Arsenal 6. Så vi Arsenal er de dårligste i top 6 angående favoritter. Og vi er det anden dårligste mulighed for, at vi vinder Premier League. Det er trods alt også rigtigt nok. Så I kan se, det her det bliver nok de her 5, som vi sådan skal kæmpe nedrykken i forhold til 8. hvad det ligner i hvert fald. Så det ser fint ud. Lige nu, dreng, jeg ved godt, det er lidt kaos. Jeg ved godt, det er lidt forvirrende og alt muligt. Men det er mest af alt, fordi at vi som sagt ikke er gået i gang med sæsonen nu. Når vi går i gang med sæsonen, så bliver det ikke lige så rodet og så videre. Og så kommer vi også lidt mere til... Ja, så bliver det lidt meget mere sådan... Ja, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare, men det bliver bare meget bedre i fremtiden, i hvert fald, når vi kommer i gang fra næste episode med den nye, hvad det her, eller med sæsonen. Ja, prøv at se igen, jeg ved ikke, hvorfor jeg har så et problem med at snakke, men det har jeg åbenbart. Lad os indgive numre. Vi har trods alt ikke signet nogen endnu. Vi har dog stadig helt ind til kampstart, eller ind til første Premier League-runde, hvilket er hen mod den 8. eller 9. august. Så jeg har stadig et par dage at arbejde lidt på nogle transfers. Jeg håber selvfølgelig snart, at vi får... De kom her, ser du ud til, umiddelbart. Kom der i hvert fald nogle talentspejder møde. Jeg vil gerne gøre dig opmærksom på, at min klient er tilgængelig. Et beløb omkring 4,8 millioner pund skulle være nok. Okay, så det er en, der er kommet til os og godt vil have, at vi henter ham. Dog så er det et defensiv midtbane. Det er ikke noget, vi som sådan mangler. Det er lidt det, der er problemet. Så jeg frasorterer ham lige for den her omgang. Vi har noget dansk her faktisk, men ikke en, der lige nu... kunne være god for os, hvilket jeg vælger frasortale lige nu, fordi dem vi har brug for, det er nemlig den der kandspiller kontrakt, der han kan blive en god spiller. Det er selvfølgelig en midtbanespiller, men det er igen, det er midtbanespiller. Vi har ikke brug for nogen midtbanespiller, vi har brug for en kandspiller. Det er det, vi har brug for. Og Barks har jeg allerede anerkendt meget af. Var det det? Var der virkelig ikke flere? Hvad med alle de her 1000 spillere, som jeg valgte at markere? Dem glæder jeg mig til at se, at vi får en transfer, eller hvad der er en talentspejder-rapport fra. Så vi har fået en opdatering på salg af sæsonkort, og vi har fået solgt 20.505 sæsonkort til den kommende sæson. Det er godt klaret i forhold til, at vi ikke har fået nogen nye signinger ind endnu. Så hvis vi kan få så mange fans selvfølgelig, det kunne være meget lækkert. Det er selvfølgelig også topspillere i odds til Premier League den her sæson, og der er Salah favoritten. De Bruyne, Eden Hazard, Aguero, fair. Men vi når selvfølgelig længere. Jeg gad utroligt godt slutte den her episode på, at vi skal sgu have lavet en signing, inden den her episode slutter. Så spørgsmål, hvem det bliver. Vi stod 1-1 her i vores, jeg tror det er vores anden sidste venskabskamp, som var mod ST Pauli. Og jeg ved faktisk ikke, hvor de her, de spiller i Bundesliga 2. Hvis vi lige kigger på vores program faktisk, så kan vi jo lige se, hvordan det går. Vi har faktisk ikke tabt en venskabskamp endnu, så det er jo faktisk godkendt. I har fået lavet en kvart ny signing, kan vi vel godt sige. Eller vi har fået forlænget kontrakten med Schindler, og det var sgu vigtigt, fordi at han var trods alt interesseret i, at sådan lidt, måske var det Monaco, måske skulle han blive i Huddersfield eller andet. Når han vælger at blive i Huddersfield, vi har fået forlænget ham til 2022, hvilket vil gøre det meget bedre. Han går selvfølgelig allerede nu for en del, og vi kunne få 20 millioner pund for ham, men umiddelbart ud fra en stats, så ligner det en vigtig spiller, som vi kan have ved siden af Sanka, når sæsonen selvfølgelig starter. Så det er vigtigt, at vi har fået, hvad skal man sige, holder på ham til fremtiden. Men igen, vi skal sgu ud, dreng, og vi skal sgu have nogle spillere, vi skal signe en spiller minimum. Så umiddelbart så har vi fået selve transferrapporten ind fra de spillere, som jeg selvfølgelig har bedt om at spide. Der er så også nogle her, som jeg så slet ikke har bedt om, sådan noget som Benteke og Mignolet og lidt af hver, sådan noget som vi langt fra har råd til. Men hvis vi lige kigger på prisen, så er der selvfølgelig nogen hernede, som de ikke har spidet endnu, men der burde komme nogen herop, som I kan se her. Rapoling er der bladet. Kunne faktisk være meget spændende, hvis vi kunne låne sådan en Rapoling. Men problemet er lidt, at vi har ikke brug for en centerback trods alt. Men det kunne være meget spændende, hvis det endelig var. Hvis Sanka ikke kommer til at fungere måske, men så skal det være i januar, vi skal ud efter en Loftus Cheek. Jeg har selvfølgelig også, jeg ved ikke engang, hvad der står her, utilgængeligt på ferien til. Han står selvfølgelig vurderet til 17 millioner. Det er meget, og de ønsker ikke at sælge ham. Men vi kunne måske igen prøve at få en leje ind, selvom vi har ikke brug for en center, men har vi det. Billing, jeg ved bare ikke, hvor god han er i det her spil, det er da lidt problemet. Men vi kan jo vælge at putte en transfersum på ham igen, måske 20 millioner eller et eller andet, og så bare lige se, hvad det vil sige til en lejeaftale. Det kunne være meget spændende. Og så kan I se, der er rigtig mange der her, for eksempel så er der en, der har fået 16 vurdering her, som jeg har bedt dem skulle spite. der er sgu nogle af dem, der ikke lige er helt gode, men jamen, der er til gengæld nogen som Robert Skov, som vi har fået en spider-rapport på, ønsker ikke at sælge dog. Det er lidt problemet. Interesse for transfer er ekstremt tvivlsom. Ikke interesseret i at skifte klub på nuværende tidspunkt, så det bliver nok noget i januar eller noget næste år, vi skal ud efter, hvis det endelig er.
Vi har også Ehanacho hernede, som egentlig også kunne være god, men igen, det er samme trend for. Altså, vi har sgu ikke nok penge til at lige at gå ud og fyre af på alle de der spillere. Chong ønsker de ikke at sælge. Der er selvfølgelig ham her, som er vurderet sådan fint nok i hvert fald, PT. Altså, han har fint potentiale, uden tvivl. Men lige nu, der ligner det ikke lige frem, at han er en spiller, vi sådan lige skal gå efter som sådan. Hvad har vi ellers her? Vi har noget fra Southampton. Så jeg kan se her, at vi i hvert fald har spurgt fra Chelsea, eller om Chelsea, om vi kunne få lånt Loftus-Cheek, og så har jeg ligesom prøvet at give en valgfri fremtid transfersum. Den er de så lavet om til 85 millioner pund. Så det er selvfølgelig rigtig mange penge for ham. Ikke noget, vi overhovedet kan komme til at gøre, men vi kan teknisk set lege ham til resten af sæsonen. Og umiddelbart svært at sige, at han er en bedre spiller end Billing, som jeg rigtig gerne vil have Billingen. Don't get me wrong, men altså umiddelbart, så vil jeg da bare sige, at det vil da være en forbedring til holdet, det vil da løft holdet, altså for at vi skal undgå nedrykning, vi kan lige så godt få ham ind, måske få fjernet selve 85 millioner pund, fordi vi får aldrig de penge ind efter første sæson, det gør vi jo ikke, men gå med på, at lønnen, okay, løn, de forlanger alligevel, vi skal betale hele lønnen, det er godt nok meget at forlange, men lad os da prøve at foreslå dem det her, er for at acceptere, hvor meget tilfredse, jamen så lad os da acceptere, lad os da få Loftus-Cheek ind på lån, kunne da være meget spændende, I guess, altså vi skal undgå nedrykning på en eller anden måde, så lad os da få de der lejeaftaler ind. Så vi står lidt i et problem lige nu, at Loftus-Cheek kunne vi egentlig godt få til klubben, problemet er bare, at vi skal betale dem, hvad der svarer til 8,75 millioner pund, for at kunne låne ham i den her sæson, lige nu, der har vi et budget, der byder på 7,7 millioner, og vi har sgu ikke meget med at gøre, så jeg vil egentlig bare prøve at sige ja til, at vi er forsinket. Og så samtidig med det, måske kigge lidt på vores trup. Hvad har vi at gøre godt med? Måske noget, der kan sælges. Måske noget nyt, der kunne komme ud. Møje, jeg ved ikke engang, hvor meget han går for 24 millioner pund. Jeg tør ikke sætte ham til salg, fordi jeg gider ikke have, at der kommer nogen problemer i klubben. Men ja, det er selvfølgelig et kæmpe problem, som vi står overfor lige nu. Hvilket vil sige, at det gør os meget svært at lege sådan en spiller som ham. Jeg vil rigtig gerne, dem vi så leger, at vi kan gøre det gratis, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så det er selvfølgelig et problem, vi står i lige nu, men jeg håber selvfølgelig, vi kan få det ordnet på en eller anden måde. Igen, så beklager jeg utrolig meget for den her episode. Jeg ved godt, den har været lidt rodet i forhold til første episode. Det synes jeg faktisk gik lidt bedre, og den her, den har været meget, ja, som sagt, rodet. Men sådan er det i starten med det her Huddersfield, det her karriere, safe, hvad end man vil kalde det. Så jeg glæder mig lige bare til sæsonen kommer i gang for næste episode af, så vi kan fokusere på det. Og så i fremtiden, så vil episoderne være meget bedre. Det regner jeg 100% med. Så jeg håber selvfølgelig ikke, at I har mistet lysten til at se, bare fordi at det har været lidt af en rodet episode. Men det er simpelthen bare alle de her beskeder, vi skal tjekke igennem. Vi skal tjekke spider-rapport sammen. Vi har en eller to dage tilbage af transfervinduet, så vi er også lidt stresset, må jeg godt nok indrømme, for at få en god spiller ind. Og det er lidt ligesom det, jeg prøver at søge lige pt. Så det. Jeg prøver ligesom at se, om jeg kan finde noget, men det er godt nok svært. Så vi har umiddelbart fundet ham her. Ikke en spiller, som jeg sådan havde regnet med, vi skulle kigge på, men han er en central midtbanespiller. Han er 25 år. Han står vurderet til, at det kunne blive et rigtig godt køb, og står pt. På et fornuftigt Premier League-niveau, og har potentiale selvfølgelig helt op til at være en stjernespiller, hvilket selvfølgelig også er fedt at have. Og han står til, at vi cirka kan få ham for måske en 3,5 millioner. Jeg synes, vi skal prøve at byde efter ham her. Og ligesom prøve bare at se, hvad de vil sige til det, hvis det var, vi bød 3,5. Hvis vi kan få en spiller ind, så trods alt, så vil det bare være fedt. Og det ligner, at vi tager tram for deadline, den her episode, så slutter af. Den bliver måske lidt lang, den her episode, forhold til andre, men det er for, at vi kan få det slutter af. Jeg kan se, at vi allerede har fået et svar tilbage for dem. De vil have 5,7 millioner, og vi burde budt selvfølgelig 3,5, så vi prøver at sige 5 til dem. Se, hvad de vil sige til det. Og så ligner det altså ikke, at vi kommer ud og får, hvad der er, nu står der udskyder budet, melder, at de holder alle muligheder åbne, og så har de fået accepteret her. Okay, så vi har faktisk fået accepteret budet her på ham her, og vi er tættere på at kunne få en handel på plads. Det ligner ikke, at vi får en fløjspiller i transfervinduet, som jeg egentlig havde håbet på, og det ligner faktisk nærmere, at vi får en midtbanespiller, hvilket jeg som sagt hele tiden næsten har sagt i den her episode, ikke var planen. Men umiddelbart så ligner han bare en spiller, som vi godt kunne få brug for ved siden af Moore. Og så ved jeg godt, Philip Billing måske rører lidt frem og tilbage også. Men det vigtigste er bare, at vi får en tram for ind lige nu. Det er egentlig det, jeg gerne vil have. Igen, det giver noget nyt energi til klubben. Det giver også noget nyt energi til serien, at vi får en ny spiller ind. Og det er trods alt det vigtigste. Så jeg tænker, at vi prøver at forhandle lidt med ham. Slutter øverst halvdel i Premier League i 2021 af hans forventninger lige nu.
Jeg ved ikke, om jeg kan love det, skal jeg være ærlig at sige. Den er svær. Vi kan selvfølgelig holde løfter, og hvis det er, vi ikke gør det, så kan vi jo sælge ham til den tid. Så lad os få det gjort, og lad os få en halv på plads, inden den her episode selvfølgelig slutter. Det er selvfølgelig mål, og igen, som sagt, jeg ved godt, at den her episode var utrolig lang, men det er fordi, at jeg godt vil afslutte alt det her trend for noget her. I den her episode, så for næste episode bliver der sæsonstart, så det håber jeg, I forstår derude. Jeg håber, I forstår, der var en rodet episode der. Det håber jeg virkelig. Og her kan I altså se det, drenge. Vores nye spiller Gonzalo her er klar til at flytte til Huddersfield. Ikke at min plan var, da den her episode startede, vi skulle have en midtbanespiller, en central midtbanespiller, men det er det, vi har været ude at gøre. Og trods alt, selvom jeg kigger på stjerner, selvom vi går ind på taktikker her og kigger på ham her, så siger han, har kun 3 stjerner. Jeg kan ikke dømme holdet lige nu. Jeg har ikke set holdet spille. Så jeg synes egentlig, det er fint nok, at vi bare får noget nyt frisk energi ind, lige meget hvilken spiller eller hvilket sted det egentlig er. Så altså, det kan godt være, ham her jo går hen og være sindssygt god, og så ham her herover, som vi egentlig havde set, som skulle være en fin spiller, går hen og være dårlig for eksempel, ikke? Så jeg synes egentlig, det er fint nok, at vi bare får hentet en spiller ind, der træn for vinduet, og så får vi egentlig lært det at holde at kende i løbet af den her serie, i løbet af den her sæson, og så forhåbentlig, så til januar eller sommer, næste sommer, der bliver vi så endnu klogere, og så kan hente andre spillere ind. Men vi byder selvfølgelig ham her, Gonzalo her, velkommen, og ja, håber selvfølgelig, at det kan blive en succes, og at han kan gå hen og hjælpe os med at blive den her division. Jeg ved ikke, om vi har fået handlet godt ind, overhovedet, afgivet, hvem er det der? Okay, så der er flere ude efter ham, men igen, jeg har prøvet igen at spørge dem sådan, hey, kan vi bare få en leje, men de vil godt have noget lignende med, ja, som sagt, vi har ikke pengene til at kunne gøre det her med at få nogle flere ind på noget løn, så vi har heller ikke fået solgt nogle spillere, det er nok det, der har været det største problem for os i det her transfervindue, det er, at vi ikke har kunne sælge nogle spillere, vi kunne sælge selvfølgelig ham der, vores forsvarsspiller, men vi valgte i stedet for at forlænge hans kontrakt, og det gjorde selvfølgelig sådan, at vores løn, det blev lidt, vi har fået en spiller ind, jeg ved ikke, om jeg kan få tilfreds, jeg ved ikke, om I er tilfreds derude, men ja, jeg håber da, at det er fedt, og jeg håber, vi kan lære det at holde mere kendelse, og så til næste transfervindue være bedre. Nu kan jeg se, at transfervinduet er forbi, og de største transfers, der blev lavet, det var Pulisic, det var Vejle, eller hvad han hedder, og det var Adrian Silva fra Leicester til United. Okay, interessant. Men det var de største transfers, der blev lavet. Transfer deadline er forbi. Jeg kan se på videoen her, at den er blevet alt for lang, og det har været en alt for rodet video, i min mening. Men jeg håber stadig, at nyder den derude. Jeg håber i fremtiden, drenge, eller i morgen til næste episode, der starter ligaen nemlig. Og jeg ved ikke, hvor mange af ligakampene, vi tager i hver episode, det finder vi jo så ud af. Men som I kan se, så står Southampton i hvert fald på programmet på hjemmebane, hvilket er en utrolig vigtig kamp at starte ud med. Det bliver en svær kamp, men jeg håber selvfølgelig, vi kan klare det at få de første 3 point i ligaen. Det bliver i hvert fald første kamp, jeg ved ikke, hvor mange vi tager. Undskyld for, at det har været en lang episode, og det har været en lidt rodet episode, der ikke er sket særlig meget som sådan. Selvom videoen har været lang, så har jeg ikke fået lavet så meget. Jeg har fået lavet en transferaftale og kigget på lidt ungdomsspillere og fået kigget lidt på vores hold, hvor vi egentlig mange spillere har fået kontraktforlængelse. Vi har egentlig ikke fået lavet så meget igen på de her 40, 50, 30 minutter, hvor langt den her episode er gået hen at blive. Men jeg håber, I kan tilgive mig, og så fra næste episode af, så går sæsonen faktisk i gang. Og det er jo her, hvor det bliver utrolig, utrolig spændende. Så det håber jeg, I glæder jer til derude. Jeg vil i hvert fald sige tak, fordi I gav så med. Det var alt fra den her episode. Og så husk selvfølgelig igen, at den her serie er ude hver dag kl. 12 på kanalen. Og så kan I altså se, at vi har vores ikke registrerede spillere, som vi selvfølgelig skal ind og have registreret. Jeg ved bare ikke lige, hvor. Jeg mener faktisk, at jeg fik en mail på et tidspunkt, hvor vi kunne gøre det. Jeg er ikke lige helt sikker. Nu skal vi se. Der, sådan der. Så har vi fået ham registreret i hvert fald. Det var trods alt det vigtigste. Så kan vi selvfølgelig spille med ham, når der er et ligaen selvfølgelig starter. Det er det vigtigste. Og han røg selvfølgelig bare direkte ind her. Så ved jeg ikke, om Billing røg ud, eller hvad det er. Vi skal selvfølgelig også lave en del op på startopstillingen, fordi I kan se hernede, at vi stadig har Løsle og Sanker og alt det, der lige kommer hjem fra VM. Men tak fordi I gør så med, drenge. Vi ses i morgen. Husk selvfølgelig, den her serie ud hver dag kl. 12. Og i fremtiden vil episoden ikke være lige så rodet. Det lover jeg. Undskyld for at gentage mig selv så mange gange, men tak fordi I gør så med, drenge. Vi ses i morgen til endnu en episode af Huddersfield-projektet. Hej.